Hej, og tak fordi du kiggede på den her video. Mit navn er Martin, jeg er faglig vejleder på medievidenskab, og jeg tænkte, at vi i dag skulle snakke lidt om medium theory, som er en meget bredt omfavnende, en meget central tanke inden for det medievidenskabelige forskningsfelt. Den grundlæggende præmis for medium theory, dets eksistensgrundlag, kan man sige, det er, at kommunikation det er fuldstændig centralt, når vi snakker om opbygningen af, og når vi snakker om vedligeholdelsen af et samfund. Og vi kan tænke på det på en måde sådan, så hvis vi ikke kan udsende informationer, hvis vi ikke kan modtage informationer som mennesker, jamen, så er der ikke noget, der hedder koordinering, der er ikke noget, der hedder socialitet imellem mennesker, og så falder samfundet sammen, kan man sige. Så det er super centralt. Og den her kommunikation, som foregår imellem forskellige aktører eller forskellige sociale systemer, den forløber altid igennem et eller andet medie. Og det her medie, det kan være noget så nyt som Messenger, det kan være en mail, det kan være telefonsamtaler, det kan være bøger, det kan være helt tilbage til skriftsten, hvor vi havde dem, eller nok den mest universelle af dem, det kan være helt basal mundtlig overlevering. Og hvis I kender det i forvejen, så kommer I helt sikkert til at stifte bekendtskab med Marshall McLuhans citat "The medium is the message". Og det essentielle i det citat, det er netop erkendelsen af, at det medie, man kommunikerer igennem, det har en effekt på selve det kommunikerede, selve det indhold, man kommunikerer. Så præmissen for medium theory, det er ligesom, at det giver ikke kun mening at spørge ind til medieindhold, til selve medieteksten. Vi bliver simpelthen også nødt til at spørge ind til selve kanalen, altså selve mediet, og hvordan det omformer indholdet. Så der er massevis af scenarier, hvor det at tænke med medium theory i baghovedet giver super god mening. Og jeg tænker lige, at jeg vil gennemgå et par stykker af dem for jer. En af de stillinger, som flere af vores studerende kommer ud i efter endt studium, jamen det er som projektleder på forskellige projekter og inden for forskellige virksomheder. Og det er det især fordi, også på medievidenskab ofte har en god forestilling om, hvad de forskellige aspekter af en, en projektproces egentlig består af. Og det kan vi gøre uden nødvendigvis at være eksperter i for eksempel hjemmesidedesign eller i software engineering. Men vi har dyppet tæerne i nogle aspekter af det, for eksempel hjemmesidedesign, som I nok skal have på jeres tredje semester. Så lad os forestille os, at vi er en projektleder, som skal udvikle et nyt interaktivt system, og det system det skal indgå i museums oplevelse. Nogle af de spørgsmål, som vi kan stille os, det er, jamen skal det her system facilitere envejskommunikation, eller skal det facilitere flervejskommunikation? Skal man som bruger kunne indsende, altså formidle nogle billeder eller noget video, eller skal man som bruger kunne downloade, altså modtage noget video eller nogle billeder fra en eller anden server, som museet har etableret? Og skal hele det her system være integreret med sådan noget som Twitters hashtags, eller en del af museumsoplevelsen være integreret med Twitters hashtags? Og alle de her spørgsmål, det refererer til aspekter, som vil rekonfigurere oplevelsen for en bruger, der er på besøg i museet. Noget andet det kunne være, hvis man sad i en stilling, hvor man planlagde en eller anden form for tværmediel kommunikation. Og det vil ofte være tilfældet, hvis man sidder i en stilling på et af de lidt større mediehuse, og fordi de ofte befinder sig på forskellige medieplatforme. Og forskeren Anja Petersen, hun skriver i en artikel, at DR de tænker rigtig, rigtig meget over, hvad det er, de forskellige medieplatforme hver især ligesom kan. Hvad er det, der gør dem specifikke som kanaler? Og det inkorporerer de i deres planlægning af deres kommunikation over de her medieplatforme. Og det er egentlig en tendens, som kan spores hele vejen tilbage til cirka år 2006 til nogle af deres første eksperimenter, spam. Men det er alt sammen noget, du kan læse mere om i Anja Petersens artikel, hvis du har lyst. Den kan du finde her, eller i beskrivelsen til den her video. Og lige lynhurtigt, så er det faktisk også noget, nu snakker jeg lige om DR, men det er faktisk også noget, som TV2 bruger, bare lige for at uddybe det en lille smule. TV2 de tilrettelægger faktisk deres programpakke, sådan så deres kommunikation på forskellige medier, de bliver til en del af en større helhed. Og det vil sige i praksis, at man kan sidde og se for eksempel nyhederne i TV'et,
Og så kan man blive efter endt udsendelse, kan man blive opfordret til ligesom at hoppe videre på nogle af deres andre platforme, som så kan supplere det, som man lige har set. Og det er meget intentionelt fra TV2's side. Og et tredje eksempel, det kunne være, hvis I kommer til at arbejde med børn og læring. Det kunne også meget vel være, og her er det nemlig super relevant, fordi man bliver tvunget til at overveje, hvordan det sociale system, som vi kalder børn, de ligesom domesticerer, altså hvordan de tilegner sig og bruger medier. Og altså også spørgsmålet om, hvordan kommunikerer man bedst muligt til dem, i det her tilfælde i et læringsregi. Så hvis vi forestiller os, at vi skal have formidlet et eller andet tørt, historisk viden for eksempel. Hvis vi skal have formidlet det, er det så bedst, at de læser sig til det i en bog, eller at de ser en film om det, eller skal vi have dem til at lave et eller andet på en iPad eller på en computer, som ligesom er lidt mere interaktivt? Det er altså et spørgsmål, som vi bliver nødt til at stille os selv, hvis vi arbejder i det regi. Så når man trækker på medium theory i praksis, så tillader jeg mig at sige, at det i bund og grund handler om, hvordan forskellige medier er gode eller er dårlige i forskellige sammenhænge, altså til forskellige kommunikative formål. Og i og med, at rigtig mange, jeg vil næsten gå så langt som at sige, alle af jer kommer til at sidde i stillinger, når I er færdige med medievidenskab eller på et eller andet tidspunkt, som handler om kommunikation, så kan medium theory tankerne bringes i spil i næsten alle sammen. Altså, de er virkelig oversættelige til rigtig mange forskellige arenaer.